Og kæmpe blade. Kæmpe blade. Man bare spiser for ordentligt, hvis man lægger i, så man er det tit, eller ja. Nej. Vi har så travlt med at kigge ned hele tiden, ikke? Jo, men også fordi, at man vender sig til. Tænker man ikke ordentligt. Jeg lægger mærke til, at nogen bliver ramt af det, fordi... Okay, det var ikke så godt. Ja, ups. Det er ikke så vådt lige her.